Her kan man se antallet af danske bryggerier gennem en årrække fra 2002 til 2014. Og her kan man se en lille stigning de første par år, og hvor det langsomt har en positiv stigning indtil 2014, hvor at fra 2008 til 2014 er uændret i stigning, og den er steget i alt med 99. Til salget på det danske ølmarked. Fra 2002 til 2014, der er den faldet med 155, hvor man kan se, at den fra 2002 til 2003 er neutral, hvorefter den har en negativ faldning. Så stiger den lidt igen i 2007, og så falder den igen ned i 2010, hvor den er uændret fra 2010 til 2011. Så falder den igen, men så i 2014, der stiger den.